du prøvet at holde op med at ryge før? Vidste du, at det kun lykkes for 4% at stoppe ved brug af viljestyrke? Prøv Nicorette. Det er klinisk bevist, at Nicorette øger dine chancer for at holde op med at ryge. Sammenlignet med rygning optages en lavere, mere kontrolleret mængde af nikotin i kroppen. Dermed mindskes dine abstinenser og trang til at ryge. Giv din viljestyrke en hjælpende hånd og få styr på din rygetræk. Spørg på dit apotek om Nicorettes produkter. Du har set Medifacts for Nicorette.